Jeg vil med. Er vi gået i gang? Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen. I er nok lidt sådan forvirret over, hvorfor jeg havde bold på sidste gang. Jeg kan ikke komme med. Hvorfor jeg havde bold på sidste gang, og hvorfor jeg ikke har det på nu. Det er fordi, der er gået 2 år, før jeg har lagt en video op. Ej, det er det ikke. Det er fordi, at det var en fake bold. Og ja. Hun løber. Men ja, nu skal mig og Silje til at... Fuck, det var en dårlig vej, jeg kørte. Nu skal mig og Silje til klub. Og ja, jeg tænkte, at jeg vil lave en lille vlog i klubben. Fordi... Skal du gøre det med fake? Ja, og jeg skal med den dejligste... Eller en af mine bedste veninder. Silje. Ej, det er flot, det der græs. Men ja, og... Hun er styrter. Det er fordi, at jeg laver en vlog på grund af, at de har synes meget, hvilken vej kører vi den vej. Det er lige meget. Nej, nu når vi kører den her vej. Ah! Og du kan også finde rigtig musik. Ej, nej. Vi tænker lige på iMovie, ikke her? Men vi skal i hvert fald deroppe, og ja, og det bliver sådan mega hyggeligt. Sådan mega hyggeligt. Ej. Silje, og så er det bare der, hvor at det her, ikke? Det bliver forbilledet. I don't know, and I don't care. Men ja, og ja, det bliver bare mega hyggeligt. Ej, hvem er det der? Det er hende der, Cassandra. Ej, kom du med i videoen? Ja. Vi ses bare deroppe. Og bare lige så... Nej, jeg så hej til hende, så ikke hej tilbage. Men vi ses bare deroppe. Og hvis I vil vide det, så er det Speltrups Ungdomsklub. Det siger man ikke helt. Jo. Nu er vi her, og ja, det er sådan lidt pinligt at gøre film. Men ja, vi er snart ved døren, og klubben er i gang, nu kan jeg se. Bare venter. Men ja. Nu er vi kommet 2 minutter før. Hey, jeg er lige i gang med at filme. Cecilie efterladt mig. Ja. Bam, bam, bam. Wow. Det var alt for den her video, og ses med et video, som bliver en room tour.